Det ved ikke, det må jeg spørge om, hvad det ikke, man bruger sådan en til. 8 high power slot bruger måske til at transportere sådan noget meget, meget super dyrt sydrin, mega sådan noget super dyrt, og der er masser power til våben og sådan noget. Sådan en fragtskib, man kan putte våben på måske. Jeg ved det ikke. Så vil jeg lige gemme den. En der hedder Upwell. Kubik i lasten, men det er ikke særlig meget. Men det er måske sådan en, der kan en lille smule i lasten, men så har en masse ting. Jeg ved ikke, om man kan mine snit. Koster så 21 millioner snit. Jeg ved ikke, om man kan Upwell hauler. 2,6. Jeg kan bare købe den for sjov skyld, den der skills Upwell hauler. Så koster 21 millioner. Godt købe sådan en. Jeg ved ikke, om man skal bruge den til. Jeg kan bare prøve at købe den for sjov skyld. Jeg har lige solgt 280 millioner. Så jeg kan godt købe sådan en, jo. Til 21 millioner kan vi købe sådan en. Og skal vi lige kigge på skillsene igen. Nej, det er den der Squall. Skal vi lige køre den der skills til Upwell Hauler. Det må så være den sidste DU. Upwell Hauler her. 1 og 2. Så jeg køber ikke den anden til 128 millioner. Men altså, må jeg lige spørge nogle af de der gamle spillere, jeg skriver lidt med, om de ved, hvad man bruger dem til. Eller hvorfor man overhovedet skal bruge det her. Der er ikke noget plads i lasten. Men det er nok sådan nogle, der er lidt ekstra plads i lasten til sådan noget super kostbart, mega sejt, sydrin og alt det der. Og så kan man lige så godt fragte med et battleship, jo, men det koster så meget mere. Så lad os lige rykke derop. Der er også de der Edencom skib. Edencom frigat. Sådan 40 millioner is, det gider vi altså ikke nu sådan noget. Så købte et skib, 21 millioner der. Det der, vi skal også lige tjekke markedet, fordi jeg har et skib til salg. En cruiser til salg. Så 11,6. Den der op, men de dumper jo hele tiden prisen, man kan ikke nå at sælge det, men inden jeg når at ændre prisen, så er der nogen andre, der dumper. Så mine er til, de er nede 11,4. 11.460.
11 millioner 460.000 11.460.000 1, 2, 3 Så går der 10 minutter, så er der en, der er budt over igen. De tjekker min container order. Lita, der er kun en tilbage af den der. Så det er en container. Hvad koster det? Hvis den skal ned på 26. Så den skal til 26. Okay, det koster 120 at ændre det. Så da jeg startede der, var de på 89.000 container, så jeg dumpede hele containermarkedet, totalt dumpet. Så lad os lige modificere de der. Så 26 også. Brokers fee, det er noget andet. Brokers fees er noget andet end sales tax. Nej, hvis min computer lagger nu, jeg kommer til at skrive 920. Jeg vil give 922 millioner på en container der. Skal vi modificere det der? Det er så 580. 65.580 Så det koster 70.000 at ændre de der brokers fees. Skal også gøre noget ved det, den skills. Så skal lige kigge der. Det er de der brokers fees. Den er ikke 3,0, den er ikke gået ned nu. Så det er også en anden. Skal lige købe den, så køb den skills. Også i trade. Mine trade skills. Procurement. Jeg vil så gøre det på en accounting. Sales tax, det er den jeg gør nu. Advanced broker relation. Brokers relation. Jamen det er den har jeg nok. Det er den jeg har broker. Den har jeg jo level 3 eller sådan noget. Jeg kan ikke se den står, men den er på min list. Så den der day training. Remotes. Er det man modificerer de der på afstand. Koster 20 millioner stop. Så bliver jeg så nødt til at købe den også. Fordi så kan jeg med stor mine, så kan jeg så train 1. 2. Og level 3. Nej, så skal jeg mine
de on-pass, og så kan jeg modificere ordren, mens Jita for eksempel langt væk, måske er det ikke sikkert, at jeg kan få lov til at tage den op. Det går nogle gange, man skal have noget andet. Så bliver den der rød. Lad os lige putte den efter den der Upwell hauler, jeg lige købt. Se, day training. Det er remote. Day training, det er det, du kan ændre og modificere ordren, ligesom jeg gør nu på stationen. Et sims og level 2. Okay, så jeg skal bare have på level 2. Level 2, så kan jeg gøre det 5 jumps væk. Det vil sige senere i dag, om 3 timer eller sådan. Nej, det er om time kan jeg modificere min order der. Lad os lige få den anden på os. Den der day trading level 3. Så hvor langt kan man med level 3? Level 2, 5 jumps, 3, det var nok mere 10. Så det ved jeg ikke, skal vi bare tage level 4 også, når vi nu er i gang. Fordi så kan man jo, kan jeg gøre det mega langt væk, kan jeg gøre det nærmest 16 jump væk eller sådan. Så lad os tage brugen en hel dag på det. Fordi så kan jeg, så jeg skal bare være inden for det der The Fork. Men det er jo ikke kun det der Fork, jeg kan også gøre det i alle mulige andre regioner, hvis jeg nu køber noget i Dixie, Rens eller Amager eller andet. Nej, når jeg nu flyver mit fragt, så skal jeg bare alle de der regioner, jeg flyver igennem. Og der kommer 11 millioner der. Det er simpelthen mit skib, der er solgt, tror jeg. Den der cruiser, der er solgt. Jeg fik lige solgt den der cruiser, jeg købt. Jeg fik 100 millioner donation. Så købte jeg mining bark, den der retriever. Så synes jeg ikke, skulle shoppe mere nu. Der ligger 60 millioner pyriter oppe i Amager. Jeg er godt nok færdig. Jeg blev ikke færdig. Jeg skulle lige se, om man kan få sådan en luksus shuttle. Eller sådan en navy shuttle der. Shuttle hen nede i bunden.
der er standard shawl, der kan være noget andet også. Ja, helt hernede. Hornets. Shuttles. Nå, der er sådan nogle Fraction Shuttle. Guru Shuttles, ikke? Gorista Shuttle. 34 millioner der. 10 cargo. Se hvor hurtigt flyver den. Flyver 500, godt så 34 millioner, så 500 km i timen. Kan vi ikke putte den på, det synes jeg, det synes jeg er for meget der. Vi vil se hvad den der flyver også. 500 Guru Shuttle der. Jeg ved ikke hvad der er for noget. Der er ikke nogen buy order, der er ingen, der vil give en million for dem. Put buy order på det der. Giv en million for den. Nu vil lige se, hvad flyver den anden der. Nå, de flyver 500, hvor hurtigt flyver standards. Bare pas, skal ikke åbne min mail og sådan noget. Hvor flyver en standard? Flyver også 500. Du ved ikke, køb en til 1,5 millioner eller sådan noget. Man skal gøre det lige det, man skal passe på. Budpris. Fordi man ikke putter 1.500.000, 1, 2, 3, 1.500.000. Tre måneder. Fem jumps. Købt sådan en for sjov skyld, jeg ved ikke hvad det er for en. Købt sådan en til 1,5 million. Lad os undock. Så lige kom til OnPass, og så tage en pause. Nu glemt at kigge på de der ICE-produkter, men det vil gøre fra OnPass. Vi skal lave sådan en, og ligesom liste her. Nej, jeg skal ikke join Freed. Det kan også være en fælde, fordi så er det sådan flået sådan nogle billige korvetter og sådan noget. Og så skyder jeg lige pludselig på stationen, og så bliver hele flåden skudt i stykker. Det er så inklusiv mit fragtskib måske. Det er sådan nogle mærkelige ting, de laver der. Altså, du joiner en fleet, så ham der leder fleeten. En eller anden billig korvet, den har købt i 2000, og åbner og skyder sig mod Space Station der, og så bliver hele flåden udryddet, inklusiv med et fragtskib. Og så har de en anden en fragtskib, der ikke er medlem af deres flåde, som står og piller min last op. Og feed things og sådan ting. Det er sådan mærkelige ting, de laver i en og sådan. Jeg ved ikke, jeg gider ikke sådan ting. Så det skal man ikke gøre. Nej, vi skal lige lave sådan en liste med ICE, fordi der er 36.000 ICE
cargo, så skal være, der er nogle ice-produkter. Nogle billige ice-produkter op i Amager. Vi kunne måske godt tage noget ice med lidt til lidt ekstra skilling der. Så skal vi lige kigge på det. Jeg skal bare skrive priser ned. Du skal skrive priser ned, hvad det giver. De forskellige ice-produkter. Sæt den til at jump. Fordi du kan ikke sætte autopilot på et Cheetah, det lækker, den står og blinker der. Den der personally assets, det vindue står og flasher. Nej, det her vindue står på der. Cheetah på min, så står vinduet og blinker. Så jeg skal ikke vælge noget af faktisk det der Crimson Harvest event, de har nu. Jeg skal ikke have noget, vælge noget der. Fordi jeg ved ikke, om jeg ændrer min status, det der Eden Comp Forces. Så kører den der Upwell Hauler. Den kan man købe om lidt, eller bruge om 10 minutter, så kan jeg hente den. Mit view, det er ikke mig, der gør det. Det er mit view. Nogle gange bliver mit skib ligesom en lille prik. Men så kan man vælge view. Så kan vi vælge look at, og så look my ship. Så kan man zoome ind af en eller anden grund. Så jeg vil lige lægge mig ned, fordi jeg får ondt i ryggen af at sidde her. Jeg er glad for, at jeg fik Eve til at virke igen. Jeg har uninstallet fra Eve. Det kører nu som et selvstændigt program på min computer via, altså program jeg downloadede via det der eveonline.com. Men at lyden virker sig, vi skal også lige kigge på grafik settings. Det skal vi lige, man lige gøre alene nu, når jeg optager. Og den står på high og max og sådan noget. Ej, fordi så kan finde på at og skal restarte og sådan noget, det gør man derop. Skal vi se, hvad den står på. Settings, grafik, hvad den er husket. Den er husket min grafik settings for sidst. Men jeg har jo uninstallet Eve. Står på medium, shadow og medium textures, og så low resten. Jeg har jo uninstallet lige fra min Steam og installeret den igen.
Men der er et eller andet, den må have gemt. Så jeg har så jeg har 4,2 milliarder nu. Og vi har solgt container nu. Altså der er 50 container til 66.000. Det er 3,3 millioner også solgt. Fremstiller stadig container, der må lige kigge på det også. Du vil have købt sådan et, der er Giant Secure Blueprints. Koster 13 millioner og sådan. A, B, C, D, E, F, Giant Secure. Vil du så selv kunne tilskabe under Blueprints? Blueprints. Jeg ved ikke lige om jeg skulle købe sådan en badger. Jeg kan godt lide den der badger. Vi kan lige putte den på der badger, fordi jeg skal lige regne, inden jeg køber, jeg skal lige regne hvad det koster. Altid nogle gange, så koster det mere, end du kan købe det på markedet. Så skal også lige container der. Structures. Cargo containers. Og medium standard container, jeg kan også lave lige putte den på os. Medium standard. Så jeg skal udvide vores, jamen lad os købe sådan en, så måske udvider lige vores containerproduktion. Jeg skal lige kigge at prisen er 2,9 millioner. De der Giant, de koster 30. Nu lige vent med at købe dem. Vi skal lige regne, hvad det koster. Lige putte den på Quickbar der. Der er også en small container, men jeg tror, det kan ikke betale sig at lave, tror jeg. Der er heller ikke mere strøm på. Om 3 minutter. Om 3 minutter kan jeg købe det der mærkelige fragtskib. Så jeg vil lige uploade det her. Men jeg fik så solgt de der 6 millioner per week og tjent 11 millioner og sådan. Så jeg solgte de der
50 plex for 280. Så købte en masse millioner, så jeg ved ikke, om man kan se det.